Så vil jeg gerne byde alle hjertelig velkommen til vores skolekomedie her på afdeling Egebjerg Nordskolen, som vi er kommet til at hedde siden sidste år. Og det er jo pragtfuldt at se, at der er stuen fuld. Det er rigtig dejligt. Og jeg ved, at ældste gruppe her, de har gjort sig rigtig meget umage. De har øvet, og de har skændtes, og de har slidt i det for at få det resultat, som det, jeg har set og hørt, er det rigtig godt. En anden del af det, nemlig den festlige del, hvor vi er blevet inviteret på sandwich her før forestillingen, og vi har café efter. Det skyldes trivselsgruppen, som har stået for det arrangement. Det er til dem, der ikke ved det, så er det repræsentanter for hver klasse, der er mødtes her for at smøre sandwich i eftermiddag og for at pynte så fint op her. Og efter forestillingen, så er der også arrangeret café med levende musik, som er placeret nede ved biblioteket. Så jeg håber, at I vil gå derned af for at lytte til musikken. Og heldigvis er vi så mange, så vi ikke er stole nok, så I skal huske de bagerste og tage stolen med ned til caféen. Men rigtig hjertelig velkommen og god fornøjelse. Og så ved jeg, at Lars lige vil sige lidt, for det kan være lidt farligt det her. Det her, det er jo Gummitarzan, og Gummitarzan blev udsat for en masse ting. Så da vi havde børnehaven her tidligere dag til generalprøve, så må vi lige sige til dem, at det kan godt blive lidt farligt. Det kan godt blive sådan lidt voldsomt noget af det. Så det skal man lige tænke på. Så hvis man får lyst til at løbe hen til sin mor og far undervejs, så må man lige løbe den vej der, hen til sin mor og far. Vi havde en enkelt en, der syntes, det var lige voldsomt nok, som begyndte at græde. Så men ældste gruppe har arbejdet rigtig hårdt på det her teaterstykke, og de har gjort sig stor umage, så jeg glæder mig rigtig meget til at se det sammen med jer, hvordan resultatet bliver. Velkommen. Kender måske historien om Gummitarzan, men du har sikkert ikke hørt den rigtige. Her kommer den helt rigtige, ikke opdigtede og som færdig historie. Der var en dreng, som kaldes Gummitarzan, men sådan hed han ikke rigtigt. Hans rigtige navn var Ivan Olsen. Som du kan se, så var Ivan Olsen ikke ret stor, nærmest lidt lille og tynd, og måske heller ikke særlig pæn. Han havde ingen store muskler, og han kunne heller ikke tære nogen. Så derfor fik Ivan Olsen selv en masse tæsk hver dag. Det lyder vældig skægt det der med, at Ivan Olsen fik en masse tæsk, men det var det ikke. Ikke for Ivan Olsen i hvert fald. Se denne lille film om Ivan. Vi tager den langsom gengivelse på fjernsynet. Jeg kan nemlig se, at det ikke er det kvikkeste publikum i dag. Så har du stoppet den morgen?
sin tid. Kattebarn. Hold så op. Jeg kan ikke mere. Frysbøller. Ivan. Mor. Nu er du snart for galt med det vandplaskeri. Sådan noget frysseri. Har du fået buksevand igen, søn? Du må lære at skrive ret og knække. Du må lære at blive et mandfolk. Hvad er et mandfolk først? Et mandfolk er en, der kan tæve de andre. Men jeg kan overhovedet ikke tæve nogen som helst. Nej, du kan ingenting. Du er rigtig vandmisse. Hvad har du gjort for at få sådan en slapsvand? Bøller, bevæg jer. Hen i skolen skulle der læses bøger af den slags. Men det gik ikke så godt. Ikke for Ivan i hvert fald. Slags. Men det gik ikke så godt. Ikke for Ivan i hvert fald. Nå, hvem vil læse det op, som jeg har fået som lektier? Ivan, læs du. Men Ivan Olsen havde ikke lektier, og havde ikke lavet lektier, og kunne ikke læse noget som helst. Ordene dansede rundt. Tarzan var et mandfolk ifølge Tage Olsen. Han var meget, meget, meget stærk og boede i urskoven. Han kunne tale abesprog, slæbe rundt på sin kæreste og ikke mindst bruge en masse tid på at dræbe krokodiller. Ivan! Ivan! Kom her ind, din verdenløse! Ivan, nu! Lokstik, hvad har du så lært i skolen i dag? Ikke så noget særligt. Hvad siger du? Ikke noget særligt? Vil det sige, at du slet ikke har lært noget i skolen i dag? Ikke meget i hvert fald.
Det er for galt. Det er en skandale. Her går jeg og betaler skat i dyredomme, bare for min søn kan gå i skole og lære noget og blive lige så klog og dygtig som sin far. Hvad får jeg for alle de mange penge? Det ved jeg ikke. Nej, men det ved jeg. En dum og dulig vanvittig søn. Hvad har du gjort? Kan du engelsk? Nej. Øv, og tre gange øv. Nu skal du lære noget af den her film, der er på engelsk. Du skal lære noget om at være et mandfolk. Deep in the jungle, in the land of adventure, lives Tarzan. Hvis man spørger Ivans far, Tage Olsen, så handler det om rå muskelkraft og hærdede knytnæver. Nu skal jeg være Tarzan sej. Nu skal jeg være Tarzan sej. Tør og test, det giver jeg dig. Tør og test, det giver de mig. Nu skal jeg være rigtig god. Uden nogen bokser på. Stop, hvad siger du, din vandlisse? Når du griber din far, der prøver at gøre din mand for, at du er der. Øv, armbøjninger. Han vil ikke, han ikke. Børn skal gøre, hvad de voksne siger. Det står i loven. Nå. Armbøjninger. Ned. Op. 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 Op for helvede. Jo. Hold op i den svage sted. Det kan tage sig. Det ser lidt højt ud. Det er sgu da meningen. Træer er høje. Jeg vil ikke. Jeg kan ikke. Og nu kæft med det klunkeri. Jeg havde altså den lov. Så var jeg nok. Op. Op. Op for helvede. Ivan klatrer og klatrer. Det er ikke let for Ivan, fordi han ikke har nogen store muskler. Men han skal jo følge loven. Men de kræfter, han ikke har, svinder ind. Og han kan ikke holde fast mere. Hænder og fødder mister taget i træet. Åh, Ivan, du er så en værd gummitarsen. Jeg troede, jeg var en vatnisse. Du er en vatnisse, men mest din gummitarsen. Øv, øv, tusind gange i øv. Jeg går hjem i seng. Jeg vil ikke kalde gummitarsen. Jeg vil ikke gummi. Jeg er bare en ganske almindelig lille dreng. Og en lille slap af små assemuskler. Og en mega gummitarsen. Gummitarsen, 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 gummitarsen. Kom
Har du det godt? Den sande historie. Her var en gyld mulighed for Ivan. Muligheden hedder Diane Svaneklum. Hvad er den bedste kur mod ensomhed? Det er kærlighed. Jeg må hellere bruge mit kærlighedsstøv. Kom hverdagens skyggehår. Den kærlighed. Det er vigtigt at være god til noget. Alle er gode til noget. Ivan vil være god til fodbold, fordi piger jo elsker fodbolddrenge. Det tænkte Ivan. Når vi kommer i tasken, mamma, lad os se om din stang i ben kan bruges til noget. Lad os se om gummi kan tage den for os. Kan du overhovedet ramme bolden? Liv ud, gummitarsen! Hvad fanden bliver I af? I har ødelagt mit vindue! I er møgummer! Hej, Ivan! Hvad var det? Der var ikke nogen Ronaldo gennem de ham, Ivan. Hvad var Ivan så god til? Han kunne ikke cykle. Måske skulle han lære at cykle. Ivan tænkte, at man skal kunne cykle, hvis man skal have en kæreste. Man kan for eksempel ikke tage på cykeltur uden at cykle. Han måtte lære det på hans mors kæmpe cykel. Ej, så idiotisk! Hold da kæft, en barnebuks! Ja, det var sgu lige før han skød i bukserne! Afkøring! Hold lige til der! Det er gummitarsen! Hej, Bette Gummitarsen. Hvad laver du? Helt deroppe. Cykler. Kalder du det at cykle? Du holder helt stille, gummi. Ja, fordi jeg kan få den i gang. Ha! Du skal selvfølgelig træde på dagene. Det ved jeg da godt. Men så gør det da, gummi. Jeg kan slet ikke være. Mine ben er alt for små. Det er tøser. Til sidst, vi skulle hjælpe. Lille bitte Gummitarsen lidt på vej. Ha' en god tur! Der var heller ikke nogen
Bjarne Riis gemte ham i vand. Jeg måtte hellere sende min hjælper på banen, lampeheksene, fordi Ivan var ved at give op. Jane havde set alle hans fiaskoer. Ivan tænkte, at det var noget lort at være en lille lort. Det er noget lort at være en lille lort. En gummitarsen. Tænkte han var den stærkeste i hele verden. Han kunne mærke musklerne vokse på overarmene. Fugleklæder blev bowlingkugler, og en 8-pack voksede frem på maven. Fra flomme til vaskebræt. Hans krop forandres. Lygtepæl, der ikke engang var hans og sådan noget. Det går jo ikke.
Skal jeg vide, hvordan det kommer til at gå i skolen i dag, når han skal have samfundsfag med den sure frøken Skingersen? Så er der samfundsfag. Tag bøgerne frem. Jeg gider ikke noget pjat i dag, og hvis I ikke gør, som jeg siger, så følg med mig at bestille. I dag gider jeg ikke høre på de dårlige elever, men kun de gode. Men jeg kan da ikke tale hele tiden. Selvfølgelig kan du det. Du ved noget forhold til de andre, der dårligt nok kan deres eget navn. Ja, hold kæft, de møgunger. Ikke dig, Sofie. Selvfølgelig ikke. Jeg har hørt, at I skal have min mand ved navn Martin Luther King. Kender I ham? Sofie? Det var ham, der indførte reformationen. Jeg stopper dig lige, Sofie. Du siger nogle meget kloge ting, men det er Martin Luther King og ikke Martin Luther, vi skal have fat i. Ham her er sort og amerikaner. Er der nogen, der ved, hvad der står i bogen? Skal du på toilettet, Ivan? Så du ikke tisse af bukserne? Nej, jeg skal ikke på WC. Hvorfor forstyrrer du så min undervisning? Jeg ved, hvad Martin Luther King er. Tager du gas på mig? Du ved jo ingenting. Kan det ikke bestå dit lille hoved? Har du et svar, Sofie? Jeg tror, jeg har fundet noget. Martin Luther King var en amerikansk borgerrettighedsforkæmper, der holdt en af verdens mest berømte taler, hvor han blandt andet sagde, I have a dream that little black boys and black girls will be able to join hands with little white boys and white girls as sisters and brothers. Du taler engelsk og ved noget. Tag du gas på mig, din lille snotvalg. Det er dig, der er en snotvalg, og alle andre i den her klasse. Også dig, Sofie. I skal have nogle bøllebank hele bundet. Hvor er det nu, Ivan? Slap af. Hvis jeg Ivan er ikke sådan at styre. Han giver igen øje for øje, tand for tand. Hun bliver godt nok bange, hende lærer. Lad os se, hvad der sker, når han kommer hjem. Er du begyndt at lyve? Det skal rigtig din vatnæse. Så må børn slet ikke tale til de voksne, din gummitarsen. Og så må forældre slet ikke tale til deres børn. Se her, din vattede far. En playboy lægger en playboy med sin stedatter og myrder sin rige kone. Men sådan en gerne. Cementen. Hvad fanden?
Hvad fanden laver du, din fucking idiot, mand? Hvad fanden nu, skal du bank? Du skal fandme have bank. Svinder ind, og han kan ikke holde fast mere. Hænder og fødder mister taget i træet. Nogle voksne får skam også samtidig næseblod. Det er det værste, jeg nogensinde har ud for. Stakkels herr Olsen, arme mand. Han blev så dårlig af at få næseblod, at han måtte gå i seng med en ispose på hovedet. Ivan Olsens mor, fru Olsen, rystede på hovedet. Hun sagde, at det her bliver da også værre og værre, og det kunne hun jo nok have ret i. Kan du se, Ima? Ja.
Hov, der mangler noget. Vi har glemt Jane, så noget har ændret sig. Fordi faktisk blev Ivan og Jane enige om, at de ville ændre tingene, så der ikke var nogen, der skulle have buksevand og kaldes øgenavne. De ville ikke gøre det med tæsk og bøllebank og vandpjaskeri, men på en fredelig, sød og dejlig måde. For selv små hjul kan flytte store ting. Så de blev præsidenter, så de gik ind i elevrådet og senere ind i Ørsads byråd og i Folketinget og blev præsidenter, der kunne lave rare og behagelige og rimelige love. Og med en lille sang afslutter vi den sande og uforfalskede historie om Gummitarzan. Det
den kærlighed.